Hej, mit navn er Helle Nielsen, og jeg arbejder til daglig for Dyson. Jeg skal lige kort fortælle, hvad det er, der medfølger en Dyson V11 Absolut Extra. Og det, jeg står med her, det er vores Torque Drive Head, som det så fint hedder. Det er et intelligent støvsugerhoved, som selv finder ud af, hvad sugestyrke, der skal bruges til den pågældende overflade, som man støvsuger. Det har to typer børster inde i det motoriserede hoved. En sort kulfiberstreng, som er den, der sørger for at få de aller fineste små støvpartikler med op. Derudover har den en lidt stivere nylonbørste, og det er den, der gør, at den kan ligesom gå i dybden af f.eks. tæpper og få skidtet hævet med op. Derudover medfølger der det, der kaldes et soft roller head. Det anbefaler vi til brug på hårde gulve, da det har den her super fine overflade. Så sådan noget som trægulve og klinkegulve, der er det her klart at anbefale. Derudover har vi et lille minimotoriseret hoved. For det første så er det meget praktisk i form og størrelse, så man kan komme til flere steder. Men derudover har det den her lange børste, som er i de stive, og den kan ligesom komme i dybden i f.eks. en sofa, man har lyst til at dybderengøre, eller det kunne være topmadrassen ind i sin seng. Af de mindre tilbehørsenheder, der kan vi tage den her først. Den bruger vi typisk til svært fremkommelige steder, inde i hjørner og kroge, mellem hynderne nede i sofaen, eller eksempelvis ude i bilen imellem sæderne. Så har vi vores combination tool. Den kan bruges på to forskellige måder. Den kan slås ind og ud her. Så har du en lidt stor åbning med en hård overflade. Men slår man den ud, så har man børsterne tilgængelige. Og den her, den er rigtig, rigtig fin til f.eks. fodlister. Og det kan man gøre både i håndholdt eller med stangen monteret på maskinen. Den her, den er anvendelig til meget skånsom rengøring, fordi det er helt bløde, fine børster, vi har med at gøre her. Jeg bruger den selv for eksempel til at rengøre mit tastatur inde på computeren, hvor det kan være svært at komme til med en klud. Sidst men ikke mindst, så har vi den her. Den har de helt stive børster. Og grunden til, at man har lavet den, det er, at den skal ligesom være til det genstridige skidt. For eksempel i en måtte ude i bilen, hvor man kan sige, en almindelig støvsugning får måske ikke det hele med op. Men der vil den her simpelthen gå ned og grave i det og sørge for, at det hele det kommer med. Og for at gøre det hele lidt lettere under støvsugningen, så har vi vedlagt sådan en lille holder her, så man valgfrit kan sætte tilbehør på stangen og have det med rundt under sin rengøring hele vejen rundt i huset. Så skal man ikke tilbage og finde frem hen undervejs.